Welcome to Car Simulator for Sale 2023. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Velkommen til Car for Sale Simulator 2023. Det har været et rimeligt efterspurgt spil, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Lad os prøve det. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvad man skal, udover man skal nok sælge, altså man skal jo sælge biler, men jeg har ingen idé om, jeg aner ikke andet. Så nu skal vi samle noget skrald op her. Vi skal gøre stedet lidt pænt. Man skal sikkert renovere sådan en bilforhandler eller sådan noget, og så blive kæmpe bilforhandler og ting. Jeg håber ikke, det er den der bil, vi skal prøve at sælge, fordi det bliver lidt svært, tror jeg. 9 ud af 18. E-kast. Nå, brædderne. Nå, ja, se nu der. Nej, det ser hyggeligt ud. Så det er simpelthen vores helt egen bilforhandler. Eller sådan en brugtvognsforhandler. Okay. Nu begynder jeg at forstå lidt mere. Okay. I første episode fatter jeg, hvad spillet det går ud på, cirka. Det er bedre end normalt, vil jeg bare lige sige. Det er bedre end normalt. Jeg plejer sgu et par episoder ind, før jeg fatter noget. Jeg tror, jeg fatter det her. Ja. Okay, så der er det vores kontor. Og så sidder jeg bare her og laver min business. Og så når de får en kunde ind, så inviterer ham, hey, hvad så, man? Sæt dig ned. Og så sætter han sig. Og så skal vi... Ej, vi mangler forfriskninger. Vi skal have sådan en... maskine, man kan... Sådan en sodavandsmaskine eller sådan noget. Jeg har lavet planer for vores firma, man. Eller brugtvognsforhandler, er du gal? Det bliver vildt, det her. Og vi skal på computeren. Sådan der. Velkommen. Så skal vi ind i dekoration her. Okay, slap af. Nå, sådan der. Nå, vi skal have et navn til vores... Okay, nu tror jeg, vi har fundet noget, der fungerer her. Ja, Torbens biler. Hvad siger I så? Jeg ved ikke lige, hvorfor O'et er så tæt her, og der er så lang afstand her. Ja, det ved jeg ikke lige, hvorfor. Det er der ingen, der opdager. Bortset fra alle jer, fordi jeg lige har sagt. Det ligner, der står Torbens. Torbens biler. Ej, det er altså irriterende, det her. Hvordan fikser man det? Jeg kan ikke huske, hvad det her det stod på, jo. Okay, det er lige meget. Det står der ikke. Der står Torbens biler. Lad være. Der står ikke Torbens biler. Det står der ikke. Lad være. Okay, ja, der står nu færdig med dit kontor. Nu skal vi hen og købe en bil i nabolaget. Okay, jamen vi går da bare en tur rundt i nabolaget og køber en bil så. Nå, så vi skal med bussen. Jamen, så går vi hen til at vente på bussen her. Ej, en reklame på en burger. Og man ved, det er en burger, fordi det står nedenunder. Sådan der. Okay, lad os se. Hvor skal vi hen nu så? Vi skal hen til nabolaget. Man kan komme mange steder hen. Vi tager hen til nabolaget her. Sådan. Oh, så er vi i nabolaget. Fedt nabolag. Jeg troede, jeg blev kørt ned. Jeg synes, de kører lidt vildt i nabolaget her, men det... Altså, ja, ellers så er det fint nok. Find en bil i nabolaget og køb den. Snak med ejeren om bilen. Okay, og man kan prutte om prisen for at få en mindre pris, men hvis man sådan giver sådan nogle dårlige bud, så kan det være, at man gør sælgeren sur. Så det gør vi ikke. Man skal lige tænke sig om, inden man giver et bud. Okay, så jeg skal bare finde en bil, som der jeg tror, jeg vil kunne sælge videre dyre eller sådan noget. Eller man skal sikkert fikse bilen, og så sælge den videre dyre. Okay, slap af nogle dæk, den her, den har. Det er næsten lige før, det skal være den. Prøv lige at se nogle dæk. Der er slet ikke engang plads til den. Det går igennem selve bilen. Det ser fedt ud, det her. Okay, lad os lige prøve at snakke med ham her. Okay, jamen lad os snakke med ham her. Hej. Hold op. Okay, så kommer man ind i sådan en her. Så kan man se papirerne på bilen. Og så står der hernede, om at den måske er fake, den her, de her papirer, han har givet mig. Okay, hvad siger han? Hey dude. Nå, det er mig, der siger. Den her bil er så god som ny. Bare nogle almindelige småskrammer her og der. Hvis du leder efter en bil med en høj performance og en billig pris, så kig her. Min bil, den koster $12,309. Og man kan ikke prutte om prisen, så han vil have $12,309. Okay, men det har jeg ikke engang. Jeg har kun 7.000. Så er jeg ligeglad. Så gider jeg fandme ikke at have en bil. Det er også kun dækkene, der er seje. Nå, men så gider jeg da bare ikke at have din bil alligevel. Så finder jeg bare en anden en i nabolaget. Det skal ikke være det. Så går jeg bare herhen, hvor jeg kan se, at der også holder biler. Okay, hvad for en bil ville vi kunne sælge videre? Okay, de her, de ser syge ud. De er sikkert dyrere. Den her, den er sikkert dyrere end den anden. Skal vi se, hvad koster den? 78.000! Okay, slap af. Jeg tror lige, vi skal ned i den anden ende. Vi er kommet ned i det dyre nabolag. Er du gal, mand? 78.000. Jeg har $7,000. Okay, jamen, prøv at hvad koster den her herhenne så? Okay, lad os se. Hvad koster den her varevogn her? Det ligner sådan en postvogn. Sådan en UPS-postvogn. Hvor har du fået den her bil henne? Er du sikker på, at det er din? Det ligner rigtig meget en postvogn. Der er både plads til pakker her og alt muligt. Det er bare en eller anden, der har sagt op for sit arbejde, og så bare kørt hjem i bilen. Okay, jamen hvad så, mand? Lad os lige se her. Okay, de her papirer, de ser også fake ud. Han vil have 3.800, og han vil ikke putte om prisen. Okay. Så kan vi se herhenne, hvad der er blevet malet, og hvad der er skadet på bilen. Men det ved jeg ikke, hvordan man skal jeg købe det. You can open a skill to see the... Nå, men det skal jeg betale penge for. Det tror jeg, gør. Det aner ikke, hvordan jeg gør. Jamen, papirerne, de er nok fake, står der. Hvorfor? Det har alle været. Hvorfor er alle bare sådan nogle svindlere? Okay, jamen lad os se her. Den har kørt 128.000 km. Den er årgang 2000. Og så står der ikke af de andet. Jamen ved du hvad? Jeg siger, look car. Ærligt ikke? Lad os gøre det. Vi køber den. Ja, sådan. Så er man rigtig blevet bilejer lige pludselig. Okay.
Okay. Så jeg ved da ligesom, hvad står der her? Let's make some money. Før man kan sælge en bil, så skal man ned og parkere den ved kontoret. Og så skal man ind på computeren og klikke på hjemmesiden og lave en annonce for den. Okay. Man skal til at køre den. Nu skal vi nok til at køre ordentligt så, fordi man kan sikkert lave ridser i den og sådan noget. Sådan, hold da op, den larmer, mand. Prøv lige at høre motoren. Okay. Så skal vi, vi skal 500 meter, vi skal derhen. Ej, jeg er bange for at køre. Kan vi ændre kameraet? Det kan vi. Det var da godt nok irriterende kameravinkler. Hvorfor har jeg katastrofeblink på? Hvordan slukker jeg dem? Og hvordan kører jeg hurtigere end 10 km i timen? High beam, low beam. Kan den seriøst kun køre så langsomt her? Og hvem har lavet den her kameravinkel? Hvem tænkte den her kamera... Jeg skal lige høre noget. Hvem tænkte den her kameravinkel? Den er brugbar i et spil, hvor man skal... Den er brugbar, når man skal køre bil. Du har ikke set noget, jo. Jamen, så kører vi first person her. Hvor du er, vi tager den offroad. Den kan sgu godt klare offroad, den her. Nitro på alt. Det virker jo ikke. Nå, den er rimelig langsom, den her, men det er okay. Den får sgu arbejde, den klarer arbejdet. Det er fint nok. Vi skal nok ikke bare... Den er rimelig langsom, den her, men det skal vi nok ikke nævne, når vi skal prøve at sælge den. Det siger vi bare, at den kører fint nok. Så er vi ved at være tilbage ved kontoret her. Ja, Torbens biler. Hvordan, så skal man parkere den. Og så gør vi sådan her. Så parkerer vi den. Hey, det er mig, det der. Man kan se sig selv. Okay, så parkerer vi den lige sådan her. Mega smart her. Som de rigtig holder ved bilforhandler. Prøv lige at se her. Torbens bilforhandler. Eller Torbens biler. Det ser fem professionelt ud. Udover at bilen den stadig tændt. Ja, Torbens biler. Må vi lige være her. Okay, jamen så skal vi ind på hjemmesiden her. Website. Så skal vi sige leverings. Det er fandme sådan en leveringstruck. Så skal vi tage et billede, og vi kan sætte prisen her. Jeg har sgu da ikke nogen billeder af den. Hvordan tager man et billede af den? Okay, jeg ved ikke lige, hvordan man tager et billede af den. Okay, så vi skal give vores annonce en titel her. Jeg tænker, nu skal vi lige finde på en god navn. Kan man bruge emojis? Det skal jeg lige finde af først. Kan man ikke, det virker ikke. Laveste pris. Sidste chance. Rummelig Audi lignende bil. Nej, jeg løber tør for bogstaver. Sidste chance, rummelig Audi-lignende bil til sal. Hvordan? Det er altid, man skal altid lige smide et eller andet brand ind. Fordi så, hvis folk lige søger efter Audi, så kommer den her op, og det er bare ikke en Audi. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Den ligner jo en Audi-bil. Hvad er en Audi-bil? Det ved jeg ikke. Jeg aner ikke noget om biler. Det skal jo bare et eller andet. Købepris, vi købte den for 3.800. Hvor meget tror jeg, vi kan sælge den til? Lad os prøve at se her. 7.000. Er den seriøst 33% i stykker? Okay, vi sætter prisen til 6.000. Nu er den til salg for $6,000, så lad os se her. Fantastisk, din første bil er sat til salg. Kunder vil komme og tjekke standen på bilen. Hold op, der er allerede kommet, mand. Hej, velkommen til. Velkommen til Torbens Biler. Vi siger bare til, vi siger, brug for hjælp med noget, ikke? Hej. Hey bro, hello. Du vil elske den her bil. Prøv at høre, den her bil, ikke? Der er plads til det hele. Du kan køre, der, den er rummelig, så der er plads til børn. Eller jeg ved ikke, har du børn? Jeg har, ligner en, der er børn. Du ligner en, der er børn. Eller du ligner fandme en, du ligner en, der får meget action i hvert fald. Du ligner en, der kommer til at få børn. Du ser godt ud. Så jeg synes helt klart, du skal købe den her, fordi altså det, du ved, der er altid plads til, hvis man får ekstra børn eller sådan, du ved, eller hvad fanden skal jeg egentlig ind i den her menu? Jeg ved ikke, hvem der snakker først. Jeg aner ikke, om ham her, han vil købe bilen. Nu prøver jeg lige at trykke selv. Nå, det ville han. Og så går de der to. Nå, men det var fandme let. Nå, jeg fattede ikke lige helt, hvem jeg var i de der talebobler, så jeg troede, at han var mig, og jeg var ham. Nå, jamen det var sgu da let nok, og det var nemme penge, det der. Det kan være, man skal blive bilforhandler i virkeligheden. Nå, jamen så lukker vi her for i dag. Vi har fandme... Torbens Biler, de er udsolgt. Det er fandme i orden. Og der tager vi bussen. Lad os prøve at se her. Container. Nå, det er her, jeg bor. Jeg bor i en container. Oh wow, det er virkelig en container. Jeg kan næsten ikke se noget i spillet, så jeg skynder mig bare ind. Jeg kan sgu da se ind. Hvordan går jeg ind? Jeg kan slet ikke se noget i spillet. Det er bare dejligt at komme hjem fra en hel arbejdsdag til en skraldecontainer. End of day report. Vi har i alt tjent $2,182 i dag. Det er sgu da meget godt. Okay, det er bare virkelig sådan en skraldecontainer. Hallo, det er midlertidigt. Lad være. Hvorfor er det, jeg ikke bare sover på mit kontor, i stedet for det der? Jeg føler, at det vil være lidt bedre. Okay, jamen så er vi faktisk klar tutorialen. Og så tror jeg, at vi får lov til selv at udforske spillet lidt. Så jeg tænker, lad os lige prøve at se her. Lad os prøve at tage ind til sådan et bilmarked her. Der står nemlig, de er åben. Ved bilmarkedet, der kan man købe en masse forskellige biler. Hold op, der er mange. Nej, hvor fint. Hej. Er I også meget interesseret i biler? Også mig. Ja, I er også bilentusiaster. Der er godt nok mødt mange op. Den ser sgu da fed nok ud, den der. Hvor meget vil du have for den? Hvad tager du for sådan en? Du tager $8,600. Hvor mange penge har jeg? Jeg har 9.600.
Hans papirer, de er fake, står der. Hvorfor er der aldrig nogen papirer, der er ægte? Nå, jeg kigger lige videre. Lad os se, hvad med den her? De er også fake, de her papirer, hvad fanden? $1,800 for den her. Altså, den er lidt beskidt. Eller jeg ved ikke, er det meningen, den skal se sådan ud? Jeg ved ikke, om det er meningen, den skal se sådan ud. Men ellers så ser det da ikke ud, som om der er noget galt med den. Kan man se, hvad der er galt med den? Nå, det er det, der jeg ikke kan finde ud af. Det er sådan noget, hvor man skal bruge sådan en skill point eller sådan noget. Og jeg ved ikke, hvordan man bruger sin skill points. Er det en eller anden knap, man skal trykke for at åbne? Nå, men jeg har ikke nogen skill points. Nå, lige meget. Så har vi sådan en her, sådan en familie, sådan en fodboldmorbil. Lad os prøve at se her. Hvad skal du have for den? 6.400. Og han går ikke særlig meget lavere end det. Okay, hvad med den her? Den har vi nok ikke råd til. 7.200. Den der, den tænker vi over. Den ser rimelig vild ud. Den tror jeg, vi kan flippe for en del penge. Den kan vi gøre rimelig sej, den der. Hvad med den her? Den her, den har vi sikkert ikke råd til. 37.000, nej. Den der, den har vi heller ikke. Jeg gider ikke engang at tjekke de her biler. Dem ved jeg bare, at vi ikke har råd til. Hvordan? Ærligt ikke? Jeg tror, vi har faktisk råd til at købe to. Lad os lige prøve at se. Jeg tror, vi har råd til den her. 1.800. Og hvad koster den her? 7.200. Jeg tror lige præcis, vi har råd til at købe begge. Det ville være rimelig kæmpe, hvis vi kunne sælge dem. Lad os lige starte med den her. Fordi den tror jeg, den er rimelig god. Eller lad os lige se. Jeg fatter ikke det her report card. De er alle sammen fake, står der. Men lad os lige se. Kan vi se nogle skrammer på den? Jeg ved ikke, er der ikke lidt en bule sådan lige her ved blinklyset? Eller er det mig, der er helt væk? Og lidt her også, så jeg ved ikke, om det er en del af designet. Det ser sgu da fint nok ud, gør den ikke? Jo, hvor der ærligt, vi stoler på ham. Den der. Ærligt ikke, vi gør det. Sådan, ja. Skal jeg så selv køre den tilbage? Nå, vent. Nej, den har ikke noget benzin, eller hvad? Puha, jeg troede kraftedeme lige, han havde solgt mig en bil uden noget benzin i. Skulle jeg gå hjem. Nå, hvad gør jeg så, hvis jeg køber flere? Skal jeg så købe begge to hjem? Ja, vi køber lige den her. Så har vi købt to biler. Det er altså, vi har altså brugt alle vores penge næsten. Vi har kun $483, så det er ikke så godt. Nu skal vi lige se, hvordan var det, man åbnede sådan en bilmenu? Det var et eller andet med, sådan, så man ikke skulle køre dem, hvis man åbnede bilmenuen. Men det ved jeg ikke, hvordan man gør. Okay, nu hvor vi har købt bilerne, så kan vi tjekke, om de rent faktisk snakkede sandt, dem der vi købte den af. Vi kan tjekke skaderne og sådan noget. Så lad os lige se her. Bilstatus. Jeg putter lige mig selv i midten her, sådan, så vi lige kan se. Ej, den er 45% skadet. Den er 46% beskidt. Og der er 37% benzin i, og 12% malet. Og så kan vi se herhenne, der er rimelig meget, der er smadret her. Det er alt det røde. Så det skal vi nok lige have fikset lidt. Okay, så lad os se den her. Den her, den er nok bare mega beskidt. Fordi det ligner lidt det her, det er sådan noget beskidt noget. Lad os se her. Lad os se. Den er 13% skadet. Det er faktisk fint nok. 12% malet. 68% beskidt. 40% benzin. Og så den så har den lidt skade på den venstre dør her. Okay, jamen lad os lige se, hvordan fanden rykkede man garager. Nu kan vi få den rykket hen til repair-steder. Jeg ved ikke helt, om jeg har råd til det. Jeg har bare lige rykket den hen til det ene sted. Så holder den ikke her. Så kan vi bare lige altid gå hen og hente den. Så kører vi hjem i den her. Nu skal vi lige høre motoren her. Jeg kan slet ikke høre noget, fordi hallo, tis stille. I snakker. Jeg prøver at høre min motor. Okay, jamen, lad os køre hjem med den her så. Kan man åbne mappet, eller hvordan finder jeg ud af, hvordan jeg kommer hjem? Det bliver spændende. Jeg ved ikke, hvordan jeg finder hjem. Heldigvis så kan virke kameraet udenfor på den her bil. Nu tror jeg kan køre ordentligt. Nå, vent. Vores bilforhandler ligger lige her. Der er nogen, der smidt skrald. Jeg er den eneste anden, der arbejder her. Hvem er det, der smed skrald her? Okay, lad os se her. Lad os lige parkere den. Lad os lige starte med lige hurtigt tage skraldet her. Så smider vi det her væk sådan her. Og det fik vi et skill point for. Lad os se, hvad det her. Nu kan vi vælge mellem to skill points. Vi kan også vælge det her. Okay, så vi kan se det der smadret på bilerne, inden vi køber dem. Vi kan begynde at prøve om prisen, eller vi kan vaske bilen. Jeg tænker, vi tager vaskbilen, fordi den ene bil, vi har, den er rimelig beskidt. Jeg tænker, det er en god idé. Og så parkerer vi lige den her ud foran. Vi skal lige slukke motoren. Ja, se nu her. Torbens biler. Okay, og så hvis vi skulle gøre den her ren, så gør vi lige sådan her. Så hvordan gør vi sådan? Nej! Jeg troede lige, den var beskidt eller noget. Hvordan så gør vi sådan her, eller hvad? Så pusser vi bilen her. Pusse. Okay, man skal hele bilen rundt, og så skal man fylde den her, eller så skal man gøre det indtil den her cirkel, den er helt grøn. Vi vasker lige hele den her bil her. Så tror jeg, den bilen er vasket. Så mangler vi lige, nu ved jeg godt nok ikke lige helt, hvor den anden bil den er, som vi købte med. Jeg regner med, den holder herhenne. Jo, så vi har bare sendt den herhen. Hvordan får jeg den væk herfra igen? Kan jeg bare gå ind i den og køre, eller hvad? Sådan der. tak for lån af parkeringspladsen og sådan noget. Slap af. Den her, den accelererer vold hurtigt. Hvad sker der for det? Hvad så, mand? Okay, slap af, den er fed, den her. Vi købte den for 1.800. Det er fandme nice. Okay, skal vi lige ud og teste den på vejen, den her? Lad os lige prøve at se her. Okay. Hvor galt, vi kører hurtigt, mand. Skal vi lige se, hvordan drifter den? Okay, slap af, den er varm, den her bil jo. Slap af, den er fed, den her. Den her, den burde vi ikke have nogen problemer med at sælge, medmindre jeg kører galt nu. Okay, jeg skal også lige lade være med at bruge alt benzinen i den her bil. Kan man bruge den her som rampe? Se nu der. Okay, jamen den her bil, den er godkendt af Torben af her.
hos Torbens Biler, der prøvekører vi altid lige bilerne og ser om de er op til min standard her, og den her klarede helt klart. Den bestod testen, så den kan vi godt sælge her. En gang der havde jeg en bil, som jeg kørte i, og den var bare mega dårlig, og så valgte jeg simpelthen ikke at sælge den her, fordi at i Torbens Biler, der går vi op i kvalitet. De her to biler, de er helt klart, i hvert fald lige om lidt, når jeg lige får malet den her. Hold op, det blev godt nok hurtigt om nat. Jamen, vi mangler lige hurtigt at vaske den her bil. Skal vi hjem og sove igen, så jeg tænker lige, vi klipper lige til det morgen igen. Sådan, godmorgen. Så er det dag 3, og i dag der er det en spændende dag, hvor vi skal prøve at sælge bilerne. Så jeg tænker, lad os lige skynde os her. Butikken den åbner om en time, så jeg tænker lige, vi skal lige hurtigt have lige gjort dem helt rent. Hvad fanden? Hvem er det, der har smidt skrald på min bil? Hvad fanden? Og der også. Altså, hvem er det, der hvem er det, der smider skrald her? Jeg er den eneste, der arbejder her. Sådan, er der mere skrald? Og det var godt nok dumt, jeg vaskede den, og så kom herhen igen. Det er åbenbart, at hver gang man sover eller sådan noget, så skal de vaskes igen, tror jeg. Fordi den var helt ren før, og nu er den helt beskidt alle steder igen. Det er fandme lidt nederen. Hvad vi ikke gør her i Torbens Biler, for at vores biler, de er helt i tip-top stand. Lad os se her, hvad med den her. Jeg tænker egentlig, det kan være, at vi skal gøre mere ud af den her, end den der. Jeg tror, den her, den sælger for lidt mere. Den gav vi i hvert fald meget mere for, så det regner det med. Næsten færdig. Boom. Sådan. Og vi har et skill point mere. Lad os se her. Jeg tænker, vi bruger vores skill point på den her. Det gør, at vi kan se skaderne på bilen, inden vi køber den. Den kommer nok til at være rimelig brugbar. Nu skal vi lige hurtigt skynde os og lave de der to. Den her. Hvad hed den her? Hvad var det her for en af dem? Det her, det var den dyre bil. Den er faktisk rimelig meget i stykker. Nå, lad os se her. En titel. Lignende bil. Lav pris. Og så lad os prøve at sætte den til 15.000. Jeg ved sgu ikke. 13.000. Jeg ved ikke, hvor højt man skal sætte den. Nu prøver jeg lige at sætte den til 13.000 her. Sætter en sale. Og så den her anden en. Den sætter vi til. Den tror jeg 7.500. Lad os lige prøve at se her. Lækker. Brandvarm. Bil. Sælges. Jeg vil skrive sælges billigt, men det var der ikke plads til. Så nu gør vi bare sådan her. Bum. Så er de blevet sat til salg. Så venter vi bare på, der kommer. Nej, hvem fanden? Jeg troede kræftet med lige, at der var en anden, der havde smidt en sodavandsdåse eller sådan noget op igen. Nej, hvor fint. Nu står der til salg her. Hej. Nu venter vi bare på, at der kommer nogle gæster her. Eller nogen, der kigger på bilen, hedder det. Det gik meget hurtigere før, synes jeg. Hallo. Hej, hej. Velkommen til. Velkommen til Torbens Biler. Og der kommer en til. Ja. Hej, hej. Du siger bare til, hvis jeg skal hjælpe med noget, ikke? Og du siger også bare til, hvis jeg skal hjælpe med noget. Den her bil, det er jo en helt speciel model. Jeg ved ikke, om du kan genkende den, men det er jo faktisk den her, der var med i en af de første James Bond-film. Det er også derfor, at du kan måske se, at den har en lille bule her. Her også, den har nogle små skader, men det er simpelthen fra filmen. De er sket under optagelsen, så du ved, det er jo sådan, det er jo minde, eller det er jo sådan, så stiger det i pris, du ved. Minde værdi. Altså, hvad siger hun egentlig om prisen? Prisen er lidt for høj. Kan du sætte den til 11.000? 11.000. Hvad gav vi for den? Vi gav 7.500. Ja. 11.000. Ja. Sådan. Er du gal, mand? Er du gal, vi skamer folk? Vi finesser seriøst. Er du gal, mand? Hej, hej. Der er to, der kigger på den her. Lad os se, hvem har været her længst? Det er dig, så snakker vi med hende her. Hej, hej. Lad os se. Hun synes, prisen er for høj. Kan du sælge den til 2.300? Nej. Er du mærkelig, eller hvad? Næh, smut med dig, mand. Tror du, det er en joke, det her, eller hvad? Så er du smut tilbage til cirkuset, ikke? Og prøv at fortælle dine jokes der. Hvad synes ham her om? Der er et default kit i min bil, så jeg spørger om en lidt højere pris. Nu gik han. Nå, så gik han. Nå, men det må ikke være for langsomt, lad os se. Hvad siger ham her så? Hej, hvad siger du? Okay, de vil bare ikke købe den. De vil kun give den billigere pris. Hvad med ham her? 2.498, og ham her, han vil give hvad? 2.581. Ja, vi sælger den bare. Det er alligevel profit. Det er alligevel mere end det, vi købte den for. Det er fandme. De ryger fandme hurtigt. Altså, bilerne, de ryger væk, som var det noget, der røg hurtigt væk. Jeg ved det ikke. Nå, jamen det var sgu da lidt nok. Jamen, så er vi jo allerede lukket for i dag, faktisk. Aktionen er åben i dag, og den kommer til at starte klokken 3. Men hvad er det for en aktion, der er åben? Hvordan finder jeg ud af det? Lad os lige prøve at se her. Det kan være, man skal hen med bus for at komme hen til sådan noget. Aktionen. En auktion. Det er jo sådan noget, hvor man kan byde på biler og sådan noget sikkert. Jeg ved ikke, om det er bilmarkedet, de mener, eller hvad det er, men lad os lige prøve at se en de upgrades. Hvad kan man opgradere? Vi kan gøre parkeringspladsen større for $200.000, så det har vi ikke helt råd til nu. Og så kan vi købe nogle togslots, og så kan vi få toget vores biler hen. Så skal vi ikke selv køre bilerne herhen. Det tænker jeg ikke, vi behøver endnu. Men jeg synes, lad os lige prøve at tage hen og se, om vi kan finde den der auktion der. Bilmarkedet, er det her? Nej. Hvor fanden er der en auktion? Red Bar, lad os prøve at se. Okay, slap af. Der er gang i den her. Hej, hej. Køb øl. Ja, okay, jeg lige købt en øl. Sådan, man. Bund. Hvad så gutter, man? Hvad så, man? Jeg føler, jeg er blevet lidt fuld allerede. Jeg har taget en tår, man. Hvad så, man? Hvad sidder jeg og snakker om?
Biler. Jeg kan godt lide biler. Jeg sælger faktisk biler. Undskyld her, hvem er du? Kan I godt lide biler? Vil I ikke købe en bil? Jeg har solgt 4 biler i dag. Det er ikke engang løgn. Jeg lyver ikke. Der bøvser jeg. Hvad drikker hun af? Skål! Okay, vi bunder bare. Okay, hvad sker der herinde? Det er sådan noget mafia noget, det her jo. Illegal casino. Ah, okay, slap af. Det ved jeg ikke helt, om vi skal rode os ud i allerede nu. Lad os lige prøve at se. Den her dør, den er låst. Lad os lige prøve at se. Hvad så, gutter? I ligner nogle fornuftige typer. om jeg vil prøve at satse mine penge ved jer? Ja, ja, selvfølgelig. Tilfældige fremmede mennesker i et baglokale. Selvfølgelig vil jeg det. Lad os prøve at se. Hvad smider vi ind? Lad os prøve at smide 2.000 ind. Vi starter bare lige småt. 2.000. Okay, og så skal man have... Det gælder for os, at vi skal være tættest på 21, uden at gå over det. Og vi er på 19, så vi vælger ikke at trække et kort, fordi jeg tror ikke, vi er kommet tættere på, uden at gå over 21. Så lad os bare sige, vi stander her. Han trækker et til kort. Han fik også 19. Oh my god. Vi blev uafgjort. Okay, jeg tænker, det går nok for mig. Jeg skal ikke tabe alle mine penge, så jeg tænker bare, at vi stopper bare her. Uafgjort, det er fint med mig. Drik resten af den her øl her, og så smut hjem med. Og gal, jeg bunder, mand. Okay, den blev bundet, den her. Sådan. Okay, jeg begynder også at være lidt svimmel, gutter. Jeg begynder at være lidt fuld. Jeg har fået alt for meget drikke. Jeg skal om bagrettet. Få mig om bagret. Kom så. Det er rigtigt. Jeg kørte ikke herhen. Jeg tog bussen. Det kan være, det var lidt heldigt. Jeg ved altså ikke, vi fandt aldrig ud af, hvordan der auktion den var. Er det i en nabolag måske? Okay, jeg er stadig fuld. Den kommer bare hen til et nabolag. Hey, må jeg købe din bil? Hvor er den der auktion henne? Okay, slap af. Ham er en sælger en lastbil. Hvad vil du have for den? 4.000 for sådan en her. Ærligt ikke? Jeg tror godt, vi kunne sælge den her for meget mere. Ærligt, den køber vi. Det kan godt være, at jeg har fået lidt for meget drik, men ved du hvad? Det her, jeg ved ikke, om det er alkoholen, der snakker lige nu, men jeg tænker, at det her det er en god pris. Det gør vi. Det køber vi. Det går godt køb det her. Jeg skal ikke kig om der er nogen skader på. Bare giv mig den. Sådan der. Ja. Oj. Okay, sådan der. Så skal vi bare hen og parkere den her ved kontoret, og så skal vi hjem igen, fordi det er allerede ved at være nat. Så det gør vi lige. Lidt irriterende, vi aldrig fandt ud af, hvor den der auktion var. I må gerne lige, hvis der er nogen, der ved, hvad man skal for at komme hen til den der auktion, så skriv lige i kommentarerne, så jeg ved, hvad jeg skal næste gang, fordi jeg fatter ingenting. Euro Truck Simulator i virkeligheden. Og så sætter vi den til 10.000. Sådan. Put it on sale. Okay, sådan. Og her har vi end of day rapporten. Vi har i alt tjent $9,407, og det er altså med den der lastbil købt, så det er rimelig vildt. Jeg tænker også, det her, jeg vil slutte den her episode af, så hvis du vil se mere af det her Car for Sale Simulator, så smid et like, subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, smid en kommentar, hvor du skriver, du gerne vil se mere. I hvert fald, tak fordi du lyttede med. Hej. Og sådan noget.